sidder her bag Kaspers kæmpe trommesæt, og vi bliver færdige med lidt loose i dag. Jeg skal til at cue Doxilla, som ligesom også er albumtitel, eller EP-titlen. Jeg sidder og filmer Kasper. Det er også muligt. Kom så, dræb i det. Kom nu. Oj! Ja! Nej! Okay, er klar? Jakob han har kendt den her sang, altså riffet til Megalomania i sådan, jeg ved ikke. Hallo. Er det dig, der har brugt det? Nej, der er en eller anden, der... Ja, det er fucking ulækkert. Nej. Sweep for mig. Og sådan er det. Ja, vi er i gang med at track det sidste vokal til lidt loose, og så bagefter så begynder vi på Doxilla. Vi har lige lavet nyt materiale. Eller, det har vi ikke. Jeg er lige kommet på lige en ekstra tone og smidt på guitar. Svedt. Ja, vi går ind nu, og så tager vi trommerne. Altså han prøver at se, om han kan track sådan, altså det endegyldige, trommetrack over mit guitar cue, som vi har lavet nu her. Fordi så passer det med, at når Mikkel han går klokken 8, så har vi 2 timer til at track dig. Så tager de rigtige trommer. Det kan være, altså hvis vi ikke når det hele, inden han går, så kan jeg sagtens tage det sidste af dig også. Altså. Det er virkelig helt seriøst. Du skal bare huske, aldrig stoppe den på mellemrum, før at han spækker noget. Nej, ud, det gør jeg heller ikke. Og når du... Altså umiddelbart så afgiftsstykket, det kører altså næsten i 2/3 af det originale tempo, så det er sådan noget med at køre det næsten ned i 70 bit.